Situation. Du sidder i din bil, og foran ligger et kobbel cykelryttere og spærrer. Klippet er indsendt af en vred bilist fra Nordsjælland, men det kunne være optaget over hele landet, for landevejscykling er en sport i kraftig fremgang, og det har ført til en voksende strid ude på landevejene, for hvem har mest ret til at være der. Godmorgen. Gitte Jacobsen er klar til at indtage landevejen, og hun har vennerne med. Cykelklubben Baghjulet fra Middelfart stiller en almindelig søndag, ofte med 100 motionsglade ryttere. Til stor ærgelse for visse bilister. Vi støtter på det næsten hver gang, synes jeg. At der er nogen, der bliver sure og dytter ekstremt. For mens livet nydes i sadlen, det er rigtig fedt at komme ud og tømme hjernen. smitter fornøjelsen ikke altid af på de benzindrevne medtrafikanter. De tror, det er hele vejen. Jeg synes, det er meget irriterende, når vi ligger og kører bagefter sådan en strip der fylder hele vejen faktisk, ikke? Det er ligesom de cykler, hvad hedder det der, nede i Frankrig. Tour de France? Ja, det tror de. Feltet er nået til den lille by Taulov med en Skoda på hjul. Skodaen drejer fra, men kort efter er det en Peugeot, der må sænke farten. Bilisten fra Nordsjælland, der måtte ligge bag cykelentusiasterne i 3 minutter, er næppe enestående. Og det samme kan man formentlig sige om hans irritation. Jeg har været ude for, at de har kastet vand efter, og så flyttede der for fanden. Altså ud af vinduet, og i vinduet så kommer sådan, at vi må kun køre en og en. Og det er mere sådan den psykologiske krig herhjemme, ikke også? At bilisterne er ikke så flinke. At kulturen er til, at det er mig, og jeg skal være her. Så andre væk. Men når I kommer kørende, så er det jo også ja. Ja, men som jeg siger, at bare vi får det der klemt der, eller dyt, så trækker vi også ind af en af en. Ifølge færdselsloven er det faktisk tilladt, at 2 cyklister må køre ved siden af hinanden, hvis forholdene tillader det. Men en ting er lovgivning, noget andet er at blive enige på vejene. Jamen, mit råd det vil være det der med at sige, at lige give det der lille dyt. Ikke sådan noget helt i bunden, men bare det lille dyt, der gør opmærksom på, at vi er der, så skal vi også nok gøre plads til dem. Det er helt sikkert. Det lover jeg. Ja, det gør jeg. Tak for i dag. Tak for i dag.